Leg er en måde at være i verden på. Det handler mindre om, hvad det er, vi gør. Man kan lege mange forskellige ting. Vi kan lege ståltrold, eller vi kan lege brandmand, eller vi kan lege samtaleleg. Så leg er ikke så meget et spørgsmål om, hvad vi gør, men mere et spørgsmål om, hvordan vi gør noget. Leg handler grundlæggende set om nysgerrighed, og det handler sådan om at være åben over for, at alting kan ske, og at alting er muligt inden for den leg, vi leger. En rigtig god måde at sådan se på, hvad leg kan være, det kan være, hvis vi tager fat i sådan en amerikansk filosof, der hedder James Cars, som tilbage i midt-80'erne-agtigt skrev en meget, meget fin lille bog, der hedder Finite and Infinite Games. Og det han beskriver i den, det er egentlig sådan opskriften på, hvordan man leger. James Cars han skrev i den her bog, at der findes reelt set 2 forskellige slags spil. Der findes finite games, og der findes infinite games. Og finite, det betyder endeligt, eller et lukket spil, eller sluttet spil. Altså. Og infinite, det betyder uendelige spil. Så der findes reelt set spil, der er lukket, og så findes der spil, der er åbne og uendelige. Og det der er forskellen på de 2 ting, det er, at et finite game, altså et lukket spil, det er et spil, der har en klar start og en klar slutning. Det kan være Ludo for eksempel, eller fodbold, eller en tenniskamp, eller et eller andet i samme boldgade. Og et finite game har, udover at det er en klart defineret start og en klart defineret slutning, så har det også et klart defineret sæt spillere. Og spillereglerne er også ens for os alle sammen. Det vil sige, at i virkeligheden sådan helt 100% lige vilkår. Og det der er formålet med et finite game, et lukket spil, det er at vinde. Så når jeg spiller Ludo, så ved jeg jo fra start, hvor mange spillere vi er. Vi er 2, 3 eller 4. Jeg ved, at for at komme ud, så skal jeg slå en 6'er. Jeg ved, at hvis jeg lander på en af de andre, så bliver de slået hjem og skal starte forfra med den brik. Hvis de lander på mig, gælder det samme. Den af os, der får vores brikker først tilbage, eller ind på midten igennem spilbredden, er den, der har vundet. Slut færdig. Og sådan gælder det egentlig for alle typer lukket spil. Det gælder også i fodbold, at når tiden er gået, så er det hold, der har flest mål, de har vundet. Et infinite game er en lidt anden sag, fordi infinite game har hverken en klart defineret start eller en klart defineret slutning. Oven i det, så kan der også komme spillere til og fra i et uendeligt spil. Og et uendeligt spil kunne være livet, det kunne være ægteskab, det kunne være et venskab, det kunne være at gå på arbejde, det at arbejde. Og i et infinite game, i et uendeligt spil, der kan nye regler også hele tiden blive præsenteret. Og det ved enhver, der har arbejdet et eller andet sted, ved, at der hele tiden sker nye ting. Det, der er rigtig interessant ved denne her sådan idé om finite and infinite games, det er, at hvor at et lukket spil, et ludospil, et tennisspil, curling, eller hvad fanden ved jeg, at det handler om at vinde, og der er nogle sådan helt klare, tydelige rammer for, hvornår man har vundet. Så er formålet med at spille et infinite game, et lukket eller et åbent spil, det er i virkeligheden at blive ved med at spille. Det er det, han skriver i sin bog, to perpetuate the game, altså at blive ved med at holde hjulene i gang. Og det er sådan egentlig sådan hovedessensen i leg. Det er, at vi leger, fordi det er sjovt. Vi leger ikke for at dominere den anden. Det er det, man gør i fodbold. Det er det, man gør i Ludo. Det er det, man gør i Matador og alle andre
af sådanne type spil. Men et finite game spiller vi med henblik på at holde julen i gang. Det betyder, at når det er, man spiller med et infinite mindset, så spiller man hele tiden efter at få tingene til at fungere. Og det er jo reelt set sådan, man er en familie. Det er jo, at vi har nogle ting, der skal gøres. Vi har nogle regler. Reglerne bliver skiftet ud undervejs. Vi kan få nye spillere til på alle mulige måder. Der er spillere, der kan falde fra. Og omstændigheder, der kan ændre sig. Nye regler. En masse forskellige ting. Men hovedformålet, det er egentlig, at vi skal have tingene til at køre. Og det er sådan en lidt hovedessensen i leg. Og det er også derfor, at leg handler mindre om, at vi leger ståtrold, men mere, hvordan vi leger ståtrold. Fordi det er jo sådan, at lad os tage en fangeleg for eksempel. Alle fangeleg handler det jo selvfølgelig om at fange eller undgå at blive fanget. Og hvis man er 20 mand, der løber rundt efter hinanden og prøver at fange hinanden, så vil der altid være en, der er hurtigst, og der vil altid være en, der er langsomst. Og ståtrold kan man tilgå med enten lukket spil, tankegang, eller uendeligt spil, tankegang. Hvis man går til lukket spil, tankegang, og jeg er den hurtigste, så skal jeg bare skynde mig at fange alle de andre. Fordi så har jeg vundet, og så er jeg den bedste. Så jeg domineret de andre. Og problemet er bare, at hvis man bliver ved med at gøre det, så er der på et tidspunkt nogen, der siger, gider jeg simpelthen ikke være med mere. Fordi og man kan sige, at alle de her spil, vi spiller, er sådan set frivillige. Og det er også pointen i leg, at vi gør det frivilligt. Men hvis man spiller det med et åbent mindset, altså et infinite mindset, så vil man hele tiden justere undervejs. Så hvis jeg er den hurtige, og jeg bliver jagtet, så på et tidspunkt, så vil jeg også løbe lidt langsommere. Fordi det er jo ikke sjovt at lege med en. Det er ikke sjovt at lege fangeleje med en, der er vildt hurtig, når man selv er vildt langsom. Så i legen handler det egentlig også om at sige, jamen hvad kan jeg gøre for at få tingene til at fungere? Hvad kan jeg gøre for, at vi kan blive ved med at lege legen? Hvad kan jeg gøre for, at det hele tiden bliver sjovt for alle, ikke kun for mig? Så det her med at have lege-mindsetet, det handler i høj grad om at tænke ud fra ideen om infinite game. At vi hele tiden leger for at blive ved med at lege. Og det er sådan egentlig det, der sådan er grundlaget for alt leg. At når vi leger, så kan det godt være, at den stopper på et tidspunkt legen, som vi ikke kender til. Da vi var børn, der stoppede det typisk, når vi skulle ind og spise, eller et eller andet den stil, eller sådan noget. Så legen stopper jo altid alligevel. Men forskellen ligger egentlig i mindsetet, og mindre i, hvad det er for en aktivitet, vi laver. Og på den måde, så kan vi egentlig lege i alle aktiviteter, vi gør. Fordi det handler om at få tingene til at fungere. Det håber jeg, at du fik noget af. Og ellers så kan jeg anbefale James Carrs bog, Finite and Infinite Games. Den er fantastisk og nem at læse.